Velkommen til vælgermødet i forbindelse med valget til Inatsisartut, der afvikles i Sisimiut, Tasiralik. For det første skal vi beklage, at vi kommer lidt for sent. Under det her udsendelse ønskes der, at vælgermødet afholdes på en god og orden måde, og alle partierne får 2 minutter til at besvare spørgsmål, og derefter går vi over til det andet parti. Og på den måde giver man alle partierne ens vilkår. Nu får alle partierne til at præsentere sig selv på 1 minut, og der er trykket et lod, og det første bliver demokraterne her, som står klar. Jeg starter snart minuttet. Værsgo. Er den i gang? Velkommen alle sammen. Vi kommer til valg fra demokraterne med nye kræfter og nye realiseringer, fordi vi tror på, at vi kan beskytte barnet og det unge, mens det er i maven og siden fra maven, og vi ønsker, at der skal være nogle gode rammer lige fra starten fra børnehaven. Når barnet har haft en god opvækst fra siden børnehaven, så sikrer vi også en god trivsel i folkeskolen. Ved at have gode vilkår og rammer for børnene, sikrer vi en stærk befolkning, og dermed også at skabe bedre vilkår for de ældre. Tak. Jeg siger tak til demokraterne. Og den næste parti er også klar. Ja, tak. Vi skal lave en ny grundlov nummer 2. Og vi skal på en god måde forbedre os til statsdannelse. Vi skal skabe et ny sociallov for tilpasset til Grønland. Vi skal sikre, at erhvervet og private skal trives. Vi skal skabe bedre rammer for alle. Vi skal skabe et flat tax, der gælder for alle. Vi skal også sikre, at landet ikke bliver solgt til andre. Vi skal samarbejde om at udvikle landet. Vi skal også udvikle kirkeområdet og menigheden og prioritere andre områder. Og vi skal sætte borgeren i centrum og ikke administration eller byråkratiet. Og dernæst kommer Inuit Ataqatigiit. Så værsgo. Kære Sisimiormiuter og dem og alle sager. Vi fra Siumut kommer til valg på 39 i en svær situation i Grønland, og vi tilbyder med disse. Vi har stået her i landet i rigtig mange år, hvor vi ikke drager ud på isen og passer på os selv, og den samarbejdsvillighed, som Sisimiormiuterne også har, og det skal vi beholde, og at den identitet, vi har, at kunne samarbejde med, den er vi klar til igen som IA, og det står vi klar til fremtiden og står klar til at stå i spidsen igen. Nu. En af de initiativer, vi skal have fra Rusland, det er selvstændighedsarbejdet, og der skal udarbejdes en nyt fiskerilov.
Vi accepterer ikke, at man giver alle opgaverne til store entrepriser. Obligatorisk pension skal fjernes. Nu er der alt for mange, der får stor gæld som ældre, og det skal man gøre om på. Må vi stoppe med at tage jobs fra det andre og arbejde med. Vi skal også have grønlandske styrmænd tilbage. Hjemmebane her, Sisimiut. Tak. Dernæst har vi Nalerak. Tak. Hvorfor Nalerak? Jeg er slet ikke i tvivl. Vi fra Siumut Nalerak er ikke i tvivl med 62 kandidater fra hele kysten. Jeg kommer fra Ilorsuaq, og jeg blev fjernet fra mit bygd. Og dem, der har oplevet det samme som mig, uanset hvor det kommer fra, vi arbejder for at skabe bedre forhold. Jeg ved godt, hvem jeg skal beskytte fra Naleraks side. God valg. Vi tager selvstændighedsarbejdet meget alvorligt fra Nalerak, og vi ved godt, hvilken vej vi skal igennem. Men det er selvfølgelig op til jer, og som skal stå på vegne af jer, hvis I vælger os. Så vi går videre til Siumut. Kære vælgere, vi stiller op med 51 kandidater med en meget bred kandidater, og vi vil gerne skabe og samarbejde om at skabe nogle gode rammer, betryggende rammer for alle. Og dette er Siumut klar til at stå i spidsen om og samarbejde om, og vi fra Siumut prioriterer, at borgere, unge og ældre og handicappede skal i sin helhed skal vi arbejde på. Dig som vælger, du skal være med til at bestemme, hvem der skal lede landet. Jeg ønsker jer en rigtig god valg på dem, der vælger Siumut. Efter partierne har præsenteret sig selv, så kan vi gå over til spørgsmålene. Og den første spørgsmål kommer fra Manitok, og personen hedder Karl Erik Carlsen, og han har sendt en spørgsmål gennem Messenger. Spørgsmål til alle partier. Vi ved godt, at i mange år, at vi har haft udfordringer med læger i sundhedsvæsenet, dermed også og sundheds- og sygeplejersker. Er det på tide, at vi også får nogle asiatiske sygeplejersker eller læger? Hvad mener I om det? Et meget tydeligt spørgsmål. Hvem vil gerne være de første til at svare til det her spørgsmål? Svare på det her spørgsmål. Den første, der er markeret, det er demokraterne. Ja, tak. Vores problemer og udfordringer på sundhedsområdet, dem har vi kendt til i mange år. Fra demokraternes side, så har vi arbejdet benhårdt på at få læger og andre med fra udlandet. Men desværre, så er alt det sket rent på administrativt plan på grund af valg. Så alle de her
læger, som man ellers kunne have fået til landet, som ellers er så centrale. Men man har lavet et sundhedsforlig, men den kom tilbage, og den var ufuldstændig, og den gav ikke grundlag for, at man kunne være tilfreds på sit arbejde, uanset om man var lærer eller andet sundhedspersonale. Man er nødt til at gøre noget ved det, fordi man har ellers igangsat gode, positive initiativer, men det er ærgerligt, at man på grund af at ville holde på magten, at man kun har fokus på de aftaler, der er blevet indgået partierne imellem. Vi ved godt, at det centrale problem i sundhedsvæsenet, det er de ansatte. Men lad os nu tage debatten om det her. Jeg vil lige spørge demokraterne, som de må svare meget kort på. Der bliver spurgt, om vi skal indføre asiatiske medarbejdere. Vi har mulighed for at få folk fra Cuba, men uanset hvor de kommer fra, hvis de kan tilpasse sig forholdene her i landet, så har vi behov for dem. Vores sundhedsvæsen har behov for dem. Vi kan ikke køre, som det bliver ved med at køre nu. Den næste til at svare, det er Naderak. Værsgo. Ja, hvordan er det, at vi har tænkt os at prioritere grønlænderne, når vi hele tiden importerer arbejdskraft udefra, men sundhedsområdet, det er noget andet. Selvfølgelig skal vi have folk ind fra hele verden. Lige nu, så er det mest fra Danmark og de andre nordiske lande, som vi får folk ind fra. Og det er fordi, vi arbejder ud fra en lovgivning, som ikke er tilpasset os, fordi det har at gøre med den måde, som sundhedsvæsenet er organiseret på. Og de poster, midler, vi bruger på sundhedsvæsenet, vi smider rigtig mange millioner over i Danmark. Men hvorfor er det, vi får ikke nogen penge fra dem? Altså, vi har brugt 10 millioner bare på Air Greenland for det her. De midler, dem kunne vi måske have prøvet til at give bedre sundhedsydelser. Altså, vi skal sikre, at vi får en bedre ordning, hvor vi ikke kun får folk ind fra Østen, men vi også får andre ind fra andre steder fra. Og vi kan også organisere det på en helt anden måde. For eksempel i Danmark kalder man det en forskerordning. Det vil sige, at de her fradrag kan man bruge til at gøre det til et land mere interessant at lave forskning i sit land, men så skal det vigtigste så være, at lige nu bliver det helt styret fra Danmark. Altså hvem der har lov til at komme her ind i landet, og så er det kommunerne, der skal godkende dem, men det område, det er vi også nødt til at overtage. Vi er simpelthen nødt til at overtage nogle ansvarsområder fra Danmark, og så klare administrationen herfra, og så gå ud fra menneskerne her i landet, og så også ordne lovgivningen, så det er tilpasset også således, at dem vi har behov for på sundhedsvæsenet, dem vil vi kunne få ind, og de uddannede ressourcer, vi har, altså halvdelen, det er læger, der er uddannet i Danmark, de kommer aldrig tilbage hertil. Hvorfor? Og det er, fordi det ikke er attraktivt. Vi skal gøre det mere attraktivt. Vi ved godt, hvad for nogle gulerødder vi kan stille med, og det vil vi alt sammen fra Naderaks side med fokus på det grønlandske befolkning ordne lovgivning på. Tak til Naderak. Og den næste, der svarer, det er Inuit Ataqatigiit. Værsgo. Jo, tak. Tak for spørgsmålet. Det er meget vigtigt. Jeg arbejder selv inden for sundhedsområdet, og jeg ved, at der er et absolut behov for det her, der bliver snakket om. Dem, der arbejder lige nu i dag, lærer, sundhedspersonale og andet, de er meget dygtige, de arbejder meget hårdt, men det er rigtigt, der er ikke nok af os. Fra IA's side, så er vi åbne overfor, at man får folk ind udefra, også fra Østen. Enhver hjælp, som kan ordnes på en god måde, altså det vil vi gerne tage imod. Den måde, som det kører på nu, altså det er vi nødt til at rette op på. Vi har brug for alle styrkerne, alle ressourcerne. Vi har behov for alle tiltagene. Alle partierne har måske forskellige meninger, men det er et persons individ, der vi alle sammen prøver at opnå det bedste resultat for, så at finde nogle gode løsninger. Altså, vi lytter til, hvad de andre partier siger, og vi vil gerne medvirke til at finde en løsning, men det vigtigste det er, at befolkningen er tryg og sund, og dem, der rejser fra landet, altså en af de vigtigste begrundelser, som de giver for at rejse fra landet, det er sundhedssituationen i Grønland. Vi har et arbejde for os for at få flere folk til at blive her i landet. Tak. Og de næste, der svarer, det bliver Rutlup. Værsgo.
Fra Ruslands side, så vil vi også arbejde sammen for, at lægerne de får nogle bedre vilkår. Her for nylig, så i Nuuk, så var der vist nok 3 læger, der sagde op på samme tid, fordi de kunne slet ikke acceptere, at de skulle betale 26.000 om måneden for deres bolig. Sådan nogle forhold er man nødt til at rette op på, fordi vi mangler den her arbejdskraft, og vi er nødt til at give dem bedre vilkår. Tak. Jeg har stadig lidt tid, så jeg vil gerne lige spørge. Byder I også folk fra Østen velkommen? Ja, altså hvis vi skal opnå statsdannelse, så kan vi ikke komme udenom, at vi skal være internationalt orienteret, og at vi skal kunne arbejde med alle. Tak. Og den næste, der får mulighed for at svare, det er Dasut. Værsgo. Tak til spørgsmålsstilleren. Det er noget, der er meget vigtigt for os alle sammen, kan vi høre. Og det er de her mennesker. Vi skal have fokus på almindelige menneskers vilkår i hverdagen. Vi synes ikke, at det er på sin plads at gå til valg på noget, som vi er kendt til, problematikker, vi er kendt til i lang tid. Fordi det viser jo bare, at i rigsfællesskabet har vi stort behov for at opnå et bedre samarbejde. Hvis vi skal forsvare vores sprog, så skal vi tilbyde den her udefrakommende arbejdskraft en integrationspakke, og det skal vi også afsætte midler til. Der er stor kritik omkring forholdene for sundhedsforholdene ude i bygderne og yderdistrikterne. Der er måske en, der har hjernekræft, men så får følgende at vide, at vi kan ikke hjælpe dig, du er nødt til at vente 10 måneder, eller vi har ikke råd til at hjælpe dig, og vi har ikke råd til, at du kan rejse til Danmark for at blive undersøgt. Lad os blive bedre til at gøre det her, fordi vi kan også høre, at de ældste her i samfundet, de er bange for, at hvis vi opnår statsdannelse, så vil vi få at vide, at vi har ikke midler til at hjælpe dig. Vi er nødt til at sætte midler af til det her. Også dem, der lider af usynlige handicap og andre usynlige sygdomme, de har kun mulighed for at få lægehjælp 1 gang om året. Hvad så med udenlandsk arbejdskraft fra Østen? Vi skal lave en pakke, og man skal ikke glemme sundhedsforliget. Det er alle, der er skrevet under på den i 2023, og det er noget, vi skal... det er noget, som Danmark kan hjælpe os med, hvis vi ikke selv kan løfte området. Vi skal ikke vente på, at det bliver lavet en dokumentar, før der bliver gjort noget. Og det er den næste, der får mulighed for at svare nu. De sidste, det bliver Siumut. Værsgo. Tak til Karl Erik for dit meget vigtige spørgsmål. Vi har mange udfordringer på sundhedsområdet, og det er netop af den grund, at man har etableret en sundhedskommission, hvis betænkning også er blevet afleveret her i fjor. Den var over 100 anbefalinger i den kommission, og der kom man blandt andet ind på de forskellige faggrupper, læger, tandlæger osv., og at man bør have meget stor fokus på den manglende arbejdskraft på de områder. Og når de kommer til Grønland, så bliver de forbavset over, hvor dårligt udstyr der er her i Grønland. Og det er måske også derfor, de bare rejser igen. Og vi ved også godt på sygehusene, hvordan det står til med udstyret, for eksempel på røntgenafdelinger og andet. De er så langt bagud, at folk bliver sendt til Nuuk for at få taget blod og få taget røntgen. Fordi det er noget ting, man ellers måske kunne ordne lokalt, hvis man havde udstyret. Men vi er nødt til at sikre, at det her udstyr også er ajourført. Men det er blandt andet derfor, at man er så sent om at opdage forskellige og diagnostisere forskellige sygdomme. Og kommissionens betænkning indeholdt også noget omkring arbejdskraft fra Østen, også omkring læger, som kommer uden for EU, også omkring muligheden for at importere den slags arbejdskraft. Og vi tænker også, at uanset hvor de er ude i verden, så er der de her rejsende læger, som vi også måske kunne indgå aftale med, måske indgå aftale med flere lande, så de kan komme her, og det skal vi også være beredt på.
Men der er nogle forhindringer i lovgivningen, som vi også skal være opmærksom på, og det er vi fuldstændig klar til at arbejde sammen omkring fra Siumuts side. Spørgsmålet er nu blevet besvaret af samtlige partier, og nu er der så mulighed for at få stillet spørgsmål fra salen. Er den første mund klar? Inden vi tager den næste spørgsmål, så skal jeg sige, at alle dem, der gerne vil stille et spørgsmål, der er ellers nogen andre, der har. I får 2 minutter til at kunne besvare spørgsmål, så frem ikke overholder tiden, så kan der måske være flere spørgsmål. Den første spørgsmål her. Ja, tak. Jeg er nok ikke den eneste i forbindelse med en forældre, at når man afleverer barnet til børnehaven, at man bare får lyst til at gå væk med sit barn på grund af arbejdsmangel, personalemangel. Men vi siger, at vores fremtid er vores børn. Men hvis vi tænker på, hvad der sker i Grønland, hvor man i gang starter fra bunden af, og skal til at skabe den type tallerken fra bunden af. Hvem vil gøre noget ved at gøre med bedre rammer for børn i Grønland? Päivi Lybert spørger om personalemangel og personaleudfordringer. Hvem vil starte til at besvare, så jeg vælger bare. Nej, jeg kan se Henrik Fleischer markere sig. Værsgo. Tak for spørgsmålet, Päivi Lybert. Du har ret i, at det er alvorligt og presserende, at børnehaveområdet har udfordringer, og der skal helst være nogle gode løn og lønforhold. Man har måske også krænket menneskerettigheder, hvor man siger, at man ikke må ryge der og her. Og det kan måske skabe nogle uattraktive forhold på et arbejde, og selvfølgelig lønforhold, som er fuldstændig ikke passende til forholdene, og i forhold til organisationerne skal der være bedre pladser. Og nu hører vi, at Qeqertaq Kommune vil tilkalde arbejdskraft fra Østen, og hvor så siger vi, at vi skal have nogle flere læger, vi skal have nogle pædagoger. Men hvor står vi henne? Lad os alle sammen tage et ansvar. Hvis vi alle sammen har taget en uddannelse, hvis vi stadigvæk mangler arbejdskraft, så kan vi derefter tilkalde. Men jeg hører jo, at der er nogen, der ikke vil arbejde, fordi der er for mange grænser på arbejdet, hvor man ikke kan ryge. Det har jeg hørt. Men Henrik Fleischer, kan du svare på spørgsmålet? Hvor skaffer vi arbejdskraften? Det første i rækken er det ellers det grønlandske i arbejderklassen. Den udfordring kender vi i hele kysten, og det er også lønforholdene og vilkårene for pædagogerne og vilkår for børnene, som har i store udfordringer, og det er det, der skaber udfordringer med at det ansat, og på den måde skaber det også problemer hos barnet. Jeg har en klassekammerat, som tager ud efter skoledag, så går personen hjem og passer på sit børn. Og vi bliver nødt til at gøre om på lønforholdene. Hvad skal vi gøre, så at Päivi kan efterlade sit barn i tryg
Ja, her er det meget vigtigt, at vi på baggrund af os selv og udgangs på os selv og med respekt for pædagogerne. For eksempel min mor har næsten i 50 år arbejdet i børnehaven. Jeg ved godt, hvordan forholdene her og vilkårene er. Det bliver anset særskilt, så på den måde vi bliver nødt til at kigge på deres løn, og det er et meget, meget tungt erhverv, og det skal vi gøre om på, og så om vi skal indblande os politisk. Hvis organisationen ikke kan løfte årslønnen på det rette, så bliver jeg nødt til at kigge på andre veje. Det samme med andre områder, såsom fængselsbetjente. Og da man ikke kan løse dem, så indblandet man politisk. Men i første omgang skal vi selvfølgelig stole på organisationerne. Hvis systemet ikke kan løfte dem, hvis vi ikke kan have udgangs på os selv, så bliver det også nødt til at kigge på os selv og løfte udfordringen på en anden måde. Ja, tak for spørgsmålet. Vi ved godt, at den her udfordring og den her metode har kørt i rigtig mange år, at man har personalemangel. Hvis vi skal udvikle landet, så skal vi arbejde på, at der skal være 4 i en lokale. Det kan ikke være på sin plads, at der kan være kun 3 personale og pædagoger. Når der er en, der er syg, så er der kun 2 tilbage i et lokale med børn. Så bruger man en hel masse tid på at ringe rundt og finde andre, der kan arbejde. Under disse dage, hvis vi skal løse problemet, så på den måde, hvis vi skal løse det, så skal vi sikre det gode forhold ved at ansætte 4 per lokale. Og på den måde, den tid, man bruger til at finde nogen andre, der kan arbejde. Men hvordan kan vi have flere? Altså, vi kan lave opråb i politikken. Vi skal sikre, at barnet skal udvikle sig i trygge rammer sammen med dygtige pædagoger. Så der skal være nogle rette rammer, som skaber tryghed hos barnet. Det skal vi sikre. Dernæst kommer Siumut til at besvare. Værsgo. Ja, tak for spørgsmålet. Vi fra Siumut mener, at den her personalemangel, den store personalemangel, ikke alene i børnehaveområdet, men også i social- og butikkerne, der er der store udfordringer i alle andre mange områder. Vi skal reformere arbejdsgiverreformen. Og hvad er det, der er udfordringer med forhandlingerne? Vi har en lav løn i børnehaveområdet, men lav løn i andre områder, også selvfølgelig i butikker og andre områder. Men det er synsvinkelen af perspektivet hos den enkelte, der er tale om her. Hvor meget nedladende kommentarer har man modtaget, og det, man siger om det enkelte arbejdspladser og om arbejdsområder. Hvad er det, der skaber så store problemer, at man taler grimt om det for det enkelte område? Hvorfor kan vi ikke løse problemet? Og vi fra Siumut vil gerne samarbejde om at kigge på hele erhvervsområderne sammen med de rette organisationer. Og lige nu indkalder vi arbejdskraft fra Østen, men vi skal kigge på helheden, og vi skal løse de enkelte problemer i det enkelte område, det findes i. Dernæst har vi Inuit Ataqatigiit. Værsgo. Pavia, tak for spørgsmålet. Det er jo rigtigt nok, at det er en udfordring i Grønland, som vi ser, uanset om vi er på Facebook eller alle andre områder, hvor forældrene er utrygge om
omkring, når de afleverer deres børn. Hvordan kan vi sikre rammer? Vi skal sikre, at udviklingen er altid der. Pædagogerne skal føle sig værdsat og føle sig, at man udvikler. Så derfor skal vi også sikre videreuddannelse og opløftning af kompetencer. Vi har hjemtaget hele børnehaveområdet. Vi skal sikre, at der skal være nogle aktiveringscenter i alle byer, hvor man kan give råd og hjælp, hvor der er nogle psykoterapeuter eller socialrådgivere, som står klar, og sagsbehandlere, som står klar til at hjælpe. På den måde skal vi sikre, at man kan gå fra arbejdsløshed til, at man får en beskæftigelse. En enkelt ting, som vi bør også komme ind på, det er, at vi skal kunne se det fra det politiske niveau, og ikke bare drøfte om det. Skal vi virkelig løfte om lønnen? Den her, hvor man skifter erhvervet fra det område, man er uddannet i, det skal vi kigge på. For eksempel pædagogerne går over til det bureaukratiske område. Men jeg kan godt forstå, at du føler, når jeg afleverer mine børn, og jeg vil gerne give respekt for de pædagoger, der arbejder i dag, og det er dem, vi skal takke, og det er noget, vi skal gøre noget ved. Dernæst kommer det sut. Ja. Hvordan skal vi gøre arbejdsområderne attraktive? På den måde må vi blive nødt til at tænke på, hvor mange pædagoguddannede bruger ikke deres uddannelse og arbejder et andet sted. Vi bliver nødt til at gøre arbejdet attraktivt og indføre flat tax. Så på den måde sikrer vi, at vi får flere ned i lommen. Og kurser er der også behov for i alle områder. Der er også foreninger, fagforeninger, organisationer, og det skal arbejde for at høre, hvad det enkelte arbejder har brug for. Der skal ikke være en topstyring. Pædagogerne ved godt, hvad det har brug for, så lad os høre dem. Lad os høre, hvad det har brug for gennem deres fagforeninger, så vi kan løfte ansvarsområdet. Det vil gå lidt tid, før vi kan løfte. Hvad kan man gøre undervejs? Det behøver ikke at tage lang tid. Når vi kommer ind, vi kan starte mødet med det samme, når vi kommer ind, og spørge, hallo, hvad kan vi gøre? Vi kan ikke bare spænde ben. Vi skal igangsætte arbejdet med det samme. Og vi skal først ikke stå i mange år. Det behøver ikke at tage lang tid. Vi starter, vi igangsætter arbejdet med det samme. Tak til det sødt. Nu skal vi over til det tredje spørgsmål fra her i lokalet i Sisimiut. Og vi har Frederik her, lige herovre. Næste er hr. Martinsen, som har et spørgsmål omkring havne. Ja, jeg vil gerne spørge om, her i Sisimiut, så er bådpladserne og kajanlæggene blevet alt for små. Hvem vil arbejde for, at man retter op på de her forhold? Et meget tydeligt spørgsmål. Hvem vil gerne svare på det? Der er ingen, der er markeret. Måske starter vi fra den ene ende. Siumut, værsgo. For det første skal det lige tydeliggøre, at det her med kajanlæggene, det er noget, der bliver styret fra centralt hold, men der er også et stort samarbejde med kommunerne.
Altså pontonanlæggene, det er noget, som kommunerne styrer, men man kender godt til de her store problemer fra centralt hold, og der er også planer fra Siumuts side, og planen er den, at vi har et efterslæb på kajanlæg og vedligeholdelsesefterslæb omkring kajanlæg på 270 millioner. Vi ved godt, at der er meget stor trængsel her på kajanlæggene i Sisimiut. Det er et problem, der går igen og er stigende rundt omkring på kysten, og man prøver at finde en løsning sammen med kommunerne. Og jeg ved godt, at man arbejder sammen med Rete Kommune og også på at lave en vej her, som også kunne være med til at løse problemet, men vi har et stort problem omkring det her på landsplan. Vi er nødt til at sætte flere midler af til det her, og det vil vi gerne prøve at opnå fra Siumuts side. Det er meget centralt for os. Så med hensyn til de her havne- og kajanlæg, altså fiskeri, det er jo vores vigtigste erhverv, derfor vil vi gerne prøve at finde nogle løsninger. Så de her problemer, som vi har omkring havne- og kajanlæg, det er noget, der bliver arbejdet på fra kommunernes side, og jeg ved også, at man arbejder på at prøve at få noget mere plads ved at omorganisere forskellige ting, og jeg håber, at det er noget, man finder en løsning på inden for ikke så mange år. Den næste, der får mulighed for at svare, det er Inuit Ataqatigiit. Værsgo. Tak for spørgsmålet. Grønlænderne er et havgående folk. Vi har altid været her i landet, fordi vi har levet af havet. Så det at have havne- og kajanlæg, for eksempel hvis man er fisker, eller hvis man er trawler, er på en trawler, fordi det vigtigste erhverv, det er fiskerierhvervet, og derfor er vi nødt til at finde en løsning. Der er for få penge, der bliver sat af til vedligehold af kajanlæg, og vi er bagud på cirka 300 millioner lige nu, så det første, vi er nødt til at gøre, det er at gå ud fra det grundlæggende indtægtskilde, vi har, og gå ud fra det. Det skal vi gøre tæt samarbejde med kommunerne, men de virksomheder, der er i landet, der er man også nødt til at gøre noget ved det. Fordi vi ved godt, at man har taget nogle skridt her i kommunerne, men det vigtigste, det er, at vi udstikker nogle rammer, således at befolkningen har nogle rammer, som de kan gå ud fra i forbindelse med vores vigtigste indtægtskilde. Der er lidt sekunder tilbage her i det her minut, så jeg vil lige spørge, vil I sikre, at der bliver afsat midler til det her? Ja, de her midler, det vil tjene sig selv tilbage via omsætning. Det er en investering i fremtiden. Når man afsætter midler til sådan noget vedligehold, så er det noget, der ligner en udgiftning. Men det næste, det kommer, det er altid, at det giver flere muligheder for indtjening. Så hvis vi gør brug af de her muligheder, så vil det være til gavn for alle i samfundet. Tak, og det næste, det bliver Adasut. Værsgo. Tak for spørgsmålet, og det viser bare, hvor meget større fokus man er nødt til at have på borgernes vilkår i hverdagen. Lad os give ansvaret til kommunerne, så de selv kan finde ud af, hvordan de kan styre det, således at alt ikke bliver styret fra centralt hold. Og hvis vi skal forbedre forholdene på indtægtsområdet, så er vi nødt til at forbedre kajanlæggene. Vi er også nødt til at være åbne over for ekstern finansiering, ikke sådan, så de køber og ejer det hele. Men dårlige kajanlæg, det har også så meget med sundhedsområdet at gøre, at når helikopteren fra Uummannaq er forsinket, så er de hospitalsflyvende, uanset hvor dårligt de har det, så er de nødt til at vente, før de kan komme afsted. Det er altså nogle ting, vi er nødt til at tænke på nationalplan, altså hvordan er det, vi skal høre kommunerne ad først, men hvordan er det så, vi har tænkt os at finansiere kajanlæggene først, så har man ellers bygget en havn
i Kutlosor over. Det her handler om Sisimiut. Ja, det har vi også fokus på. Der er selvfølgelig fremgang i befolkningstallet her, så hvordan kan vi give en større del af ansvar over til kommunerne, i stedet for at vi vil prøve at styre det hele fra centralt hold og sige, I skal gøre sådan her, når de selv ved, hvad det er, de bedst skal gøre. Vi er nødt til at sætte flere midler af til formål, fordi vi kan se, at de godt kender til deres udfordringer med hensyn til sundhedsområdet og andet. Lad os først sørge godt for dem, der kan ude i områderne selv, så før vi begynder at gå i gang med at prøve at opnå statsdannelse, lad os lige prøve at få orden på sagerne internt her i landet først. Den næste, der får mulighed for at svare, det er Naleraq. Værsgo. Ja, det viser jo bare igen det her spørgsmål, hvor lidt sammenhold der er. Det her, det er et kommunalt anliggende, men selvstyret, de har også et ansvar i forhold til deres centrale styring. Fra Naleraqs side, så har vi ellers øget vedligeholdelsesomkostninger med 50 millioner, men det er Naalakkersuisut så sløjfet igen. Da havnen gik i stykker her, så er det først nu, at vi i dyredommen prøver at ordne op på det. Fordi når vi ikke laver vedligehold, når vi holder et dårligt system kørende, så bliver det dyrere for os. Men hvad har vi så tænkt os at gøre? Bare som eksempel, selvstyret og kommunerne, de er så nødt til at arbejde sammen. I finansloven kan vi organisere det sådan, at selvstyret måske betaler en del af byrden eller indgår en aftale med kommunerne om at fikse alle de her havne- og kajanlæg, fordi hvis vi ikke gør noget ved dem, så vil der blive flere joller og fartøjer, der går i stykker, og udgifterne bliver højere. Vi dræner hinanden, hvis vi ikke hjælper hinanden, hvis vi kun forlader os på eksterne systemer, hvis vi ikke går ud fra vores egne forhold, hvis vi ikke tænker nationalt, så kommer vores økonomi aldrig i orden. Derfor vælg på Naleraq, fordi vi står klar til at ordne alle de her ting. Kunufinker, hvor har I så tænkt jer at få fat i de her midler fra? Jo, pengene de henter jo sig selv igen. Når vi sætter penge af til noget, så tjener de sig selv igen. Uanset hvad man poster penge i, så kommer de tilbage. Så derfor investerer vi her i landet. Hvis vi investerer i havne- og kajanlæg, så investerer vi i fiskerne og fangerne. Og så vil vi kunne finde flere midler på den måde. Tak. Og det næste, der får mulighed for at svare, det er demokraterne. Værsgo. Jo, tak. Vi skulle ellers gå til valg hvert år, og så bare sige, at vi har penge til det hele, og vi skal finde en løsning lige med det samme. Det er meget nemt. Når de nu har siddet på magten i 4 år, så siger de, ja, vi kan sagtens sætte midler af til det hele. Men hør nu lige, I har haft 4 år til det her, og nu synes at nu er alt pludselig så nemt. Men jeg er altså enig med hensyn til havne- og kajanlægget, med hensyn til dit spørgsmål, Martin. Tak for dit spørgsmål. Havne- og kajanlægget er grundlæggende for vores vigtigste erhverv, men har man haft meget lidt fokus på det. Vi har et vedligeholdelsesefterslæb på 300 millioner. Der er rigtig mange havne- og kajanlæg, som ellers kunne være til større gavn for fiskerne og fangerne, fordi der er øget indhandling her i Sisimiut, og også de her andre steder, for eksempel i Uummannaq, hvor de handler hellefisk. Der har de heller ikke så gode forhold, så jeg er glad for at høre, at vi gerne vil poste penge i det her, fordi det er så vigtigt. Hvis vi skal have mere i erhverv, hvis vi skal have mere omsætning, og hvis vi ordner rammerne, så får vi også bedre velfærd. Og så vil vi have flere penge, som vi kan poste i sundhedsvæsenet og folkeskoleområdet. Derfor vil jeg også gerne love fra demokraternes side, at vi vil arbejde omkring det her, fordi det er så vigtigt med alle de her ting, så vi kan få flere midler i omløb. Tak. Og det tredje spørgsmål, eller rettere
Rutlup får lige mulighed for at svare først. Værsgo, Rutlup. Jo, tak for spørgsmålet. Det er meget genkendeligt. Når jeg selv kommer fra Maniitsoq, der har vi også et meget stort lignende problem. Når fabrikkerne lukker, når jollerne ikke længere kan indhandle, så har vi ikke penge til taxa. Så jollefiskerne, de er altså meget, meget vigtige her i landet. Og derfor er vi også nødt til at have gode havneanlæg. Så de her mens vi har de her 7,5 milliarder, så er vi altså alt for nærige med dem. Og man kan slet ikke følge med. Og man giver slet ikke nok midler. Men de her 7,5 milliarder, lad os øge dem. Jeg tror, at vi er nødt til at tænke sådan. Man er nødt til at tænke i helt nye baner. Fordi de midler, der bliver afsat til det her område, det er slet ikke nok. Så havne- og kajanlæg, det er ellers meget, meget dyrt. Men så vil vi få flere midler til det også. Tak. Henrik Fleischer, værsgo. Ja, jeg er enig i den her meget tunge centralstyring. Altså, vi vil ikke give havneanlægget til kommunerne sammen med en pose midler, som de her 7,5 milliarder, der er blevet snakket om i rigtig mange år. Hvis vi flytter det fra det her område til noget andet, så kan man ikke midler til det. Lad os tænke lidt mere stort. Altså, hvis vi opnår statsdannelse, så er det ellers 50 milliarder, som vi har at gøre med. De penge bliver spredt ud over det hele. De skal tilbage hertil. De her 50 milliarder, Henrik Fleischer, hvor skal vi få dem fra? I 2020, det ved de fleste nok ikke. Der er det her sand, som man kan nemt tage op af havet, så der sker noget usynlig eksport, som har en meget stor økonomisk værdi. Det er vi nødt til at gøre noget ved. Det er ellers noget, der skal være til gavn for landet, som bare bliver sendt ud. Det må man rette op på. Tak. Vi har vist lige tid til et spørgsmål før pausen, Frederik. Jeg skal lige påminde igen, at vi skal holde god orden. Også selvom man er uenig, så kræver det også, at publikummet også har en god orden. Den næste spørgsmålsstiller bliver Maria Louise. Det er måske noget, I har glædet jer over til. Det handler om selvstændighed. Endelig får jeg spørgsmål. Ja, vi har en hel masse udfordringer i Grønland, men derimod ønsker vi selvstændighed, og nogen siger, at den er meget tæt på. Og Naleerak siger, at man nærmer selvstændighed, hvis man vælger Naleerak. Skal det forstås, at alle andre partier er alt for langsomlige i deres selvstændighedsarbejde? Og i forhold til vejen til selvstændighed, hvilken opgaver, og rigtig mange mennesker bliver ikke bekendt med, hvad der skal til af opgaver. Hvem vil gerne besvare spørgsmålet først? Naleerak, værsgo. Tak. Meget vigtigt spørgsmål, og det er noget, jeg har glædet mig til. Det er det, der står meget klart i, hvad der skal til i paragraf 31 i selvstyreloven. Og der står, hvad der skal til. Den skal vi følge. Den følger vi. Der skal være orden, og der er nogle regler og retningslinjer, der skal følges. Hvis vi beslutter, altså ja, når I dag vælger et parti, der gerne vil selvstændighed. Der er nogen, der har levet i løgn i 46 år. Beslutningen har en betydning. Det betyder ikke, at man har et valg, men naalakkersuisut har en rettighed til at danne sig som et stat. Og når man i gang sætter arbejde, når vi er klar
så starter man forhandlingerne med staten og med en liste. Hvad er det for nogle områder, man skal forhandle om? Vi skal forhandle om det område, vi ikke har hjemtaget endnu i forhold til forsvaret. Sundhed skal også indgå, hvordan vi skal samarbejde. Alt disse skal vi vende. Hvornår forestiller jeg, at vi får selvstændighed? Jamen, der er meget afgørende, hvordan vi anser det. Det er først efter, vi har færdig med forhandling. Vi kan ikke sætte en dato på, fordi der skal være en forhandling først, og under forhandlinger, den skal præsenteres til Inatsisartut, når forhandlingerne er færdige, og det skal behandles 3 gange i Inatsisartut. Og efter den, så frem Inatsisartut siger ja, så skal der være kampagner, hvor man justerer på grundloven, hvor man benytter demokratiet i samfundet, så starter man. Det er ikke alene op til os, det er op til befolkningen som et afstemning. Hvem kommer næst? IA. Prøv at se Selvstændighedspartiet, der siger, at I lever i et løgn. Vi arbejder selvfølgelig imod selvstændigheden. Man skal ikke påpege andre partier, at de ikke vil arbejde imod selvstændighed. Det skal selvfølgelig gøres og arbejdes på i en god og orden og samarbejde med hele befolkningen. Det forrige, vores forfædre har allerede banet vejen frem med selvstyreloven, fordi vi er i bane mod selvstændighed. Også for at sikre, at vejen selvstændigheden skal være betryggende. Der er lidt tid endnu. Har I så været langsomlige i forhold til selvstændighedsarbejdet? Men jeg synes, at alle de skridt, der blev taget imod selvstændighed, sidste gang har man taget den seneste skridt i 2009. Hvis vi skal tage det næste skridt, så skal vi arbejde igen. I forhold til, der skal ikke være i forhold til, hvornår det skal ske, men vi skal bane vejen, hvor vi alle sammen er med, hvor vi alle sammen er enige om, alle sammen er trygge om, fordi det her arbejde, det skal vi give videre til den næste generation, så vi sikrer, at befolkningen kan forblive her i landet for evigt. Og det er værsgo. Hvornår er det, vi vil prioritere? Skal vi prioritere selvstændighed, hvor vi har sundhedsvæsenet på knæ, og børn har det hårdt? Hvorfor vil vi ikke prioritere det? I 2023 har der været overgreb mod 86 og 137 blev anmeldt til politiet, og 137 overgreb. Hvorfor kan vi ikke hjælpe dem først? Jeg troede, at børnene var fremtiden, og vi skulle prioritere den. Hvorfor kan vi ikke hjælpe børnene først og gøre noget ved dem i forbindelse med lovgivningen? Fordi det er dem, det er vores fremtid. Der er alt for mange overgreb. Lad os prioritere den. Og vi skal nok tale om selvstændighed, efter vi har hjulpet børnene, som har brug for det. Lad os hjælpe dem, som er vores fremtid. Så er vi så alt for hurtige til selvstændighed? Ja, det kan godt være, at man arbejder for hurtigt med det. Ja, vi synes, at vi først skal hjælpe børnene, og vi skal opstramme lovgivningen.
Vi skal nok hjælpe til og samarbejde om selvstændighed. Og vi skal også huske, at Sut har foreslået en folkeafstemning omkring selvstændighed, men den blev nedstemt i Inatsisartut, så der er noget, der ikke hænger sammen. Men det kan være, at man kan foreslå det, men det bliver nedstemt. Vi går videre til demokraterne. Værsgo. Vi har været i bane mod selvstændighed i rigtig lang tid, rigtig mange år. Vi har lavet grunden for selvstændigheden. Vi ønsker, at vi skal bane vejen frem, og vi kan ikke i gang med skorsten med kun grundhuset. Vi har brug for en hel masse forskellige arbejdsområder, der skal udvikles, men det er også rigtigt nok, at når man igangsætter paragraf 21, men vi ved ikke engang, hvad vi skal forhandle om. Vi kan ikke bare have en god retorik og sige, at vi skal igangsætte paragraf 21. Vi bliver nødt til at forberede os, hvad der skal til for at aktivere paragraf 21. Vi skal sikre for børnene og for forældrene en anden ting. Grønland er en stor fokus på globale plan. Jeg vil ikke tillade Trump købe vores land på grund af det medborgere af børn, fordi vores demokrati skal ikke skades af Trump. Vi skal tage den næste skridt, hvor vi alle sammen er med, hvor ingen er efterladt. Der er stadigvæk et lige nu, men hvor hurtigt skal vi være med selvstændighedsarbejdet? Som sagt, alle andre er fuldstændig klar til at sluge os. Vi kan ikke sætte på et årstal med dette arbejde. Siumut? Nu? Ja, tak. Vi mener også fra Siumut, at vi skal samarbejde med hele befolkningen omkring dette vigtige arbejde. Og det skal være betryggende for os alle sammen, uanset om der er tale om free association, selvstændighed eller statsdannelse eller Commonwealth, som man gør i andre lande. Men befolkningen bliver nødt til at vide, hvad forskellen er imellem disse forskellige ting. Så det skal heller ikke skade vilkårene og forholdene i samfundet. Vi fra Siumut har været i spidsen i 46 år. Vi accepterer ikke, at vi bliver kaldt fra andre partier, at vi er løgnere for hele lokalbefolkningen. Det accepterer vi ikke. Vi beskytter vores grønlandske identitet i samarbejde med vores fæller i rigsfællesskabet, og vi skal ikke blive amerikaniseret. Vi skal hen vejen mod selvstændighed, men jeg skal gentage, vi skal respektere rettighederne og demokratiet her i landet, og det skal vi benytte til at foretage folkeafstemning, og der skal være nogle kampagner, så folk forstår, hvad det er, det skal stemme om. Så vil du aktivere paragraf 21, men det er op til den næste Inatsisartut. Det er først efter valget, vi kan aktivere paragraf 21. Hvad mener I fra Siumut? Vi skal i gang med undersøgelser, som bliver færdige om 2 år. Og derefter skal man forvente, om man vil aktivere paragraf 21 eller ej. Men det skal selvfølgelig være betryggende for hele befolkningen. Og til sidst, så Siumut skal ikke blive kaldt for en, der er bange for at tage det næste skridt.
så får Qutlaq muligheden til at besvare. Vi skal fra Qutlaq ikke ignorere andre lande, som bliver selvstændige. Island blev selvstændig i meget kort tid, selvom den Islands kyst er meget kortere end vores. Og det har meget mindre værdier og ressourcer end os. Vores kyst er langt større end Island. Så derfor mener vi fra Qutlaq, at vi skal være selvstændige. Hvor hurtigt forestiller I? Ja, det er noget, som Naalakkersuisut og Inatsisartut skal arbejde med. Vi er meget glade for, at Island kunne blive selvstændig i så kort tid. Hvor hurtigt skal man arbejde? I næsten 46 år har Naalakkersuisut og andre ledere nu stopper deres arbejde med at fratage arbejdere, og man giver deres ting, man fratager deres ting, ganger til at have mistet dens fabrik. Der er nogen, der siger, at vi kører for stærkt. Der er nogen, der siger, at vi kører for langsomt. Og der er mange flere, der bliver frataget af deres indtægter og deres ressourcer. Vi bliver nødt til at genindføre disse igen. Det er jo ikke løgn, at Naalakkersuisut har frataget. Vi ejer ikke engang grunden her. Det er statens. Jeres grund er kun til låns. Spørgsmålet er blevet besvaret af samtlige partier, og hermed er vi færdige med den første del af dette vælgermøde. Vi holder 10 minutters pause og god fornøjelse efter det.